Hej optionskursister og velkommen til en lille introduktionsvideo til den hjemmeside, der hedder OptionStrat. Der er flere af jer, der har spurgt, kan vi ikke lige få en lille intro til det? Jeg sendte et link ud til jer forleden dag, så I kunne se det, og det meste af siden, eller i hvert fald meget af det, vi skal bruge i starten, er gratis. Og jeg ved godt, at det kan virke sådan lidt specielt, når man nu ikke er super meget inde i hele optionsverdenen, og så skulle til at bruge sådan et stykke software her. Men det er rigtig godt til lige at få fingrene lidt ned i hele optionssuppen, og man kan blive rigtig meget klogere af at grave lidt ned i det. Så lad os prøve at kigge på det. OptionStrat er en hjemmeside, som simulerer optionskursudvikling. Og hvis vi kigger herned af, så er der sådan lidt, screenshots. Heroppe der er der en tutorial, det vil sige her der kan vi få lidt træning i de her tre primære områder i hjemmesiden. Der er det, der hedder Option Builder Tutorial. Det er den, som vi kommer til at bruge mest. Så er der Strategy Optimizer Tutorial. Den må jeg indrømme, jeg faktisk ikke kan huske, om der er tilgængelig for gratister, men det kan I jo prøve at se, ellers så kommer vi også nok udenom det. Og så er der det, der hedder Unusual Option Flow Tutorial, og den tror jeg ikke, vi kommer til at ramme, i hvert fald ikke sådan de første 4 måneder. Min plan er stille og roligt at bygge flere og flere kursusmoduler ovenpå, og lave en masse avancerede ting, så det er absolut noget, der måske kan komme på et tidspunkt. Jeg skal også sige, at OptionStrat, hvis vi lige kigger ind på YouTube, her, og søger på OptionStrat her, sådan der, så har de altså en ganske glimrende YouTube-kanal også her. Lad være med at gå i krig med den lige med det samme, fordi noget af det er lidt teknisk, og jeg skal nok henvise jer til nogle af de videoer, jeg synes, der er rigtig gode herinde. Men lad være med at gå alt for meget i dybden med det, fordi så kan man godt blive fuldstændig forvirret. Så lad os prøve at gå herind og kigge. Vi har heroppe den, der hedder Build, og det er den, vi kommer til at bruge allermest i starten. Og her er der nærmest alle de strategier, og mange flere til i princippet, som vi kan komme til at arbejde med i starten. Der er under det, man kalder novice her, altså begynder, der er der almindelig long call, long put, covered call, cash secured put og protected put. Det er sådan de allermest gængse, normale strategier. Så er der det, man kalder intermediate, altså sådan mellemniveau. Der kommer vi helt sikkert også til at arbejde med nogle credit spreads, vi kommer til at arbejde med nogle debit spreads, og helt sikkert også nogle, for eksempel noget iron condor og så videre. Det I kan se, der skifter nede i højre hjørne her, det er hvordan de her optionsstrategier, de ser ud. Og jeg ved godt, det kan virke sådan en lille smule mystisk at sidde og kigge på, men lad os prøve at tage et eksempel. Det kan være, at vi tager et long call. Så får vi sådan en profit and loss graf op her. Og som vi kommer meget mere ind på, så sådan en option, den har altid en udløbsdato, og der kan man vælge, hvad for en udløbsdato vil jeg have her. Hvis jeg for eksempel mener, at Tesla skal stige, så taster jeg Tesla ind her. Og jeg vil godt have en option, der løber for eksempel ind til den 19. juli. Så kan vi se hernede, lige nu der ser det hele bare mærkeligt ud her, men det er fordi, at vi ikke kan se så meget af grafen. Så der kan vi se, at vi kan skrue på, hvilket range vi vil se. Og det som den her viser, og lad være med at spekulere i for meget hvorfor lige nu, men det som den her viser er, at hvis Tesla falder, uanset hvor dybt den så falder her, så vil I maksimalt kunne tabe $1.462,5 her. Og det er godt nogle af jer, for I synes, det lyder som voldsomt mange penge, men vi vil også sjældent bare putte en long call option på som det her. Men hvis man nu har gjort det til en strike price på 175, det vil sige den pris, som vi vil have lov til at købe Tesla-aktien til den 19. juli, der siger vi, at vi vil godt have lov til at købe Tesla til 175. Hvis vi rykker den længere ud, så bliver det billigere og billigere for os, men igen, lad være med at tænke på det, det kommer vi mere ind på. Det her det er ikke en del af kurset som sådan, men bare lige for, at I lærer at kigge på selve den her graf. Og så kan I ellers se, hvis Tesla stiger mere end 12% her, så begynder vi at tjene penge, og hvis vi på et eller andet tidspunkt inden den 19. juli, der er aktien steget med 40%, så har vi tjent 4800 på en investering, en max loss på 865. Så det er sådan den generelle, og det der er lidt specielt, når man kigger på optioner, det er, at herudaf, her forneden,
der har vi prisen på den underliggende aktie, altså Tesla i det her tilfælde. Og her opad, der har vi vores profit and loss, det vil sige, at der kan vi se, hvor meget risikerer jeg, og hvor meget kan jeg tjene. Og så kan man ellers gøre alt muligt avanceret herinde. Man kan sige, at vi vil godt lægge noget til, så højre klikker man for eksempel her, og siger, at her der vil jeg godt købe en put-option i 160. Så kan vi se, at vi kan også tjene på nedturen, så taber vi kun lidt penge her i midten, og så videre og så videre. Man kan gøre al verdens ting. Nu fik vi lavet 2 her. Så kan man lave sådan en strategi her, som man tjener, hvis man tror, der kommer en kæmpe bevægelse i Tesla, enten op eller ned, så kan man tjene her, og hvis den bliver stående, hvor den er, så ender man med at tabe penge. Der er også en knap her, der hedder date, og det vil sige sådan en optionspris, den udvikler sig hen over tid. Når I kan se, at jeg trækker i den her, så kan I se, at den linje, der kører her, den bevæger sig. I det her tilfælde bevæger den sig nedad, det vil sige, at den her optionsstrategi, den står og taber os lidt penge hver evig eneste dag, med mindre selvfølgelig, at kursen pludselig flyver opad eller nedad. Men bliver den bare stående med på det samme her, så kan I se på den her linje, at den taber, og henne, når vi når slutningen, så er den nået ned på vores makstab her på 1437 kroner. Så den kan I også pille ved. En sidste ting, der er her blandt de sliders, som påvirker kursen meget, det er det, der hedder implied volatility. Det vil sige, det er markedets forventede udsving. Kommer vi også meget mere tilbage til. Men som I kan se her, hvis man er i sådan en strategi her, og den forventede volatilitet pludselig falder, så kommer vi til at tabe penge. Hvis det er sådan, den pludselig stiger, så kan vi helt uden aktien, den rykker sig, bare fordi den forventede volatilitet stiger, så kan vi komme til at tjene rigtig mange penge. Så I kan godt se, at der er mange forskellige parametre, og I skal ikke sidde og blive bange og tænke, det lader jeg simpelthen aldrig nogensinde at forstå det her, for det gør I. Vi starter helt simpelt, når vi starter med kurset, og starter med nogle simple call, nogle simple put. I får lidt lektier for, og det vender vi på de ugenlige webinars. Og så kommer vi stille og roligt til at lære det, og jeg vil absolut anbefale, at I ikke placerer live-handler med live-penge det første lange stykke tid, for eksempel den første måned. I skal have placeret en masse testhandler herinde, så I får en idé om, hvad er det, der påvirker kurserne, priserne på optionerne. En anden ting, og det er noget, som vi først kommer til at berøre lidt senere, det er det, man kalder Greeks. Hvis I trykker på pilen her, så kan man se, så kommer det, der hedder Delta, Theta, Gamma, Vega og Rho. Det er det, man kalder Theta, eller det, man kalder Greeks, eller grækerne, og det fortæller lidt om, hvad vi tjener penge på, og hvad vi taber penge på ved optionshandel. Det vil jeg ikke gå ind i nu, men det er bare, hvis nogen af jer ved lidt om optioner, og I sidder og tænker, det var da en amatørplatform, fordi jeg kan ikke se de her Greeks, så kan I altså, de er bare lige gemt herom bagved. Hernede under, der kan I vælge, hvad I vil se på grafen. Lige nu, og det er bare mig personligt, jeg kan rigtig godt lide at se det som en visuel graf, men I kan også vælge at se det som en tabel, hvor I kan se, men de forskellige datoer herudaf kan vi se, og så kan vi se, hvor meget taber eller tjener jeg ved forskellige aktiekurser, og det her, der kan vi så se, at det her det er aktiekurs, der går den opad, og når vi kører herudaf de enkelte datoer, det er sådan lidt mere som en almindelig aktiegraf, så kan vi se, at hvis aktien bare bliver stående her, jamen så bliver mit tab større og større og større. Vi kan også se, hvis vi begynder at pille ved noget af volatiliteten, så kan vi se, at det er der, vi tjener penge, selvom kursen bliver stående i midten. Det er, hvis man bedre kan lide at se det sådan her. Personligt bryder jeg mig ikke så meget om det, men det er selvfølgelig helt op til jer. Så kan man også vælge, hvad der skal vises heroppe på. Jeg kan godt lide at kunne se min samlede profit and loss heroppe i dollars. Men man kan også vælge at se den i procent. Og det her, det er altså i procent af ens net debit her, det man betaler for handlen. Man kan vælge at se contract value på optionen. Man kan se procent af max risk, og man kan se nogle forskellige deltager hernede, og dem vil jeg slet ikke trykke ind på, fordi så bliver I helt skilløjet. Så det er absolut noget, vi kommer til senere, men ikke lige nu. Det er sådan grundgrafen her. Så har vi også noget, nu siger vi, men så har platformen også det, der hedder Optimize. Hvis I går ind på den, og hvis vi for eksempel siger, at det er Tesla, sådan der, det har vi der, så kan vi se kursen lige nu. Det er endda i realtid, kan jeg se her. Det har jeg på aktier, ja, men ikke på futures.
$177. Vi kan se udviklingen i dag. Hvis jeg så siger til mig selv, hvad tror jeg om Tesla? Jeg har lavet en analyse på den. Det kan være en fundamental analyse eller en grafanalyse. Og jeg siger, jamen jeg er måske very bearish. I kan se, lige nu står den på bullish. Men lige nu der er jeg very bearish. Det vil sige, jeg tror den skal nedad. Og jeg vil have en kontrakt, der udløber til den 19. juli. Så kommer den ind og fortæller mig noget om, hvad kunne jeg vælge af handler her. Og igen, de fleste af de her handler giver bare overhovedet ingen mening for jer formentlig. Men her kan vi vælge en handel, der gør, at vi fra et fald på omkring 11% begynder at tjene penge. Det er fordi jeg er very bearish, så bliver den placeret som det her. Der er noget, der hedder bear call spread, der er noget, der hedder bear put spread osv. Et short call og en put ratio back spread. Det er nogle af de forskellige muligheder. Så hvis I siger, jeg kunne godt tænke mig, det kunne også være, at vi sagde, at vi bare var lidt bearish på den, sådan her. Så kan vi se her, at der er en 34% sandsynlighed for, at vi kommer til at tjene penge på den. Vi kan se, hvad maksimal risk er. Vi kan se, hvad forventet profit, hvis vi når en target price på 143. Vi kan også sige 120, der tror vi, den skal ned. Sådan der. Så regner den det hele ud for det. Og hvis I så siger, at det er den her handel, jeg godt vil have, så kan I sige open in builder her. Sådan der. Og så kommer vi tilbage til det setup, vi havde lige før, hvor I kan se mere eller mindre af grafen. I kan trække på tidsfaktoren, I kan trække på volatilitetsfaktoren osv. osv. Fuldstændig ligesom før. Hernede, og nu går vi lige tilbage til Optimize, der kan I vælge very bearish og bearish. I kan vælge bullish og very bullish. I kan vælge neutral, det vil sige, I siger, jeg tror ikke, den skal ud af flækken det næste lange stykke tid. Og så, det kan være, I siger, men til den 21. juni, der tror jeg, at Tesla, den bliver nogenlunde stille og roligt samme sted. Så kan man for eksempel bygge det, der hedder en Iron Condor, man kan bygge en Iron Butterfly, man kan også være lidt mere risikabel at tage det, der hedder en Short Straddle. Igen, alt sammen noget, vi kommer ind på, lad være med at tænke for meget på det. Eller det kan være, I siger, ikke noget med, at I tror, at den ikke kommer til at bevæge sig, I tror, den kommer til at bevæge sig super meget, så trykker I på Directional. Det vil sige, her har vi ene strategier, som tjener gode penge, hvis kursen den kommer til at flytte sig. Og det kan være, at I siger, at jeg tror, den kommer til at flytte sig $30. Sådan der. Jamen, så laver den de bedst mulige setups for jer her. Og det er en ret genial feature. Så kan man altid flytte rundt på det. Man kan åbne den op her. Og så kan man begynde at flytte rundt på de her strikes, så man kan flytte rundt på datorerne osv. osv. Men det er noget, der gør det hele meget, meget nemmere. Jeg kommer til at bruge Option Strat i noget nær alle videoer, tror jeg. Så det er en platform, I kommer til at kende fuldstændigt til hudløshed. Så sidder I lige nu og tænker, den er godt nok indviklet. Det er den faktisk ikke. Men grunden til, at den kan virke indviklet, er, hvis alt det her, det lyder som sådan noget indforstået snak, og man forstår ikke noget om Greeks, og man forstår ikke noget om tidsforløb, og man forstår ikke expiration date, og alle de her smarte buzzwords, som vi lynhurtigt skal få jer lært. Det bliver second nature til jer, det bliver noget, som I bare sidder og spytter ud ved kaffebordet derhjemme, og det tør jeg godt love jer. En uge eller to, hvis I får lavet lektierne og putter lidt tid i det, så bliver alt det her, det bliver fuldstændigt naturligt for jer, og ja, bare vent og se. Men det var lige en ganske kort rundgang i Option Strat. Jeg skal lige sige, bare lige for at nævne den sidste her, så er det her det, man kalder flow, og jeg abonnerer altså ikke på det. Jeg kan godt se noget af det, det er 15 minutter delayed. Jeg er ved at sætte mig lidt ind i det, for jeg tror, der er nogle muligheder i det, og så skal jeg selvfølgelig nok informere jer om, hvad jeg synes om det. Men det er simpelthen noget, hvor man kan se, hvilke aktier der har flest. Hvis vi for eksempel ser her Pinduoduo her, PDD, så kan vi se, hvor mange penge der bliver puttet i call-optioner, og at folk primært er long, og hvilken type handler der bliver taget, og så videre, så videre, og man kan lave nogle forskellige screeners på det. Det er altså topkompliceret stof det her, og det er noget, der kræver, at man sidder ved skærmen. Mange af dem, der bruger det her, de sidder og er meget kortsigtede swing traders og day traders osv. Så lad være med at bekymre jer om det. Jeg fik også lige et spørgsmål omkring broker.
Og der vil jeg anbefale på et tidspunkt, når I skal til at arbejde med det her. Der er flere forskellige muligheder, men den helt åbenlyse, hvis ikke I har det allerede, det vil være at starte ud med Saxo Bank. Saxo er ikke den bedste platform til det, men det er en, hvor det hele foregår på dansk, og servicen er på dansk, og support og så videre, i hvert fald for det meste. Jeg har selv konti jeg har et par stykker ved Interactive Brokers, som er kæmpestore, og som er meget, meget konkurrencedygtige på prisen. Interactive Brokers her. Den ser sådan her ud. Og den skal vi nok tage. Jeg skal nok lave nogle moduler om det. Og det er selvfølgelig sådan, at hvis man skal til at handle med optioner, så skal man også kunne svare på nogle af de her tekniske spørgsmål inden for platformen. Men det har jeg en lille workaround på, hvis I sidder og tænker, at dem kan jeg simpelthen ikke svare på, men vil godt kigge lidt på optioner. Så der er Interactive Brokers. Hvis I ikke vil have Saxo Trader, så vil jeg anbefale, at I starter ud med Interactive Brokers. Der er også dem, der hedder Tasty Trade her, som er rigtig gode. Og de er også rigtig billige, og de er specialiseret i optioner. Så de er fantastisk gode også. Dem har jeg et par. Jeg har en privat og en firmakonto ved dem her også. Dem har jeg brugt lidt kortere tid, så dem er jeg lidt mere ved at teste af. Så det kan være, eller det kommer jeg helt sikkert til at lave nogle flere videoer om dem også. Og så arbejder jeg lidt med et par stykker andre, som er lidt mindre, men som er lidt mere fleksible på nogle forskellige punkter. Men dem vil jeg ikke lige bringe ind i gamet lige nu. Så Saxo, de har alt det helt basalt omkring optioner. De er lidt dyrere per kontrakt, men til gengæld, som I ved, føler, vi har pengene stående tæt på os. Men Interactive Brokers, nok tror jeg, verdens største platform inden for det her, de er gigantstore, og de har alt. Det er ikke verdens smukkeste platform, men de er ved at arbejde med det, og der er mange muligheder her. Alright, jeg håber det var nok for nu. Jeg vender hurtigt tilbage. Jeg vender tilbage her i løbet af nogle dage med lidt mere info til jer. Der kommer noget mere video. Alt bliver optaget. Alle webinars bliver optaget. Alt bliver optaget, så er der noget, I ikke lige har tid til. I til familiefrokost, eller på arbejde, eller på ferie, eller noget af det andet. Jamen så bliver alt optaget, så det ligger til fri afbenyttelse, så længe I ønsker inde på platformen. Det var alt for nu. Vi snakkes ved igen snart. Hej hej.